Sidste gang, der så jeg Jakob Tårnhøj, og der blev skrevet, at når Jakob og Johnny er i samme video, så ved man, at niveauet bliver tårnhøjt. En lille joke der, en lille ordspil. Okay, I get it. Men nu, altså sådan, generelt set var I faktisk rigtig godt tilfreds. Eksempelvis så går Mikkel her, du må meget gerne se noget mere stand-up. Og det er dejligt positivt, det er rigtig lækkert. Så jeg tænker egentlig at fortsætte med at se noget stand-up. Og der var en, der skrev, at jeg skulle tjekke en bestemt herude, som hed Jonas Mogensen, til Solo Comedy Gala tilbage i 2016. Så lad os prøve at tjekke hans sæt ud, imens vi lige prøver at analysere lidt på det. Måske lære lidt af de dygtige folk. Vi har jo som sagt selv fået tilbudt sådan en stand-up show. Sådan en one-man show, som jeg regner med at kaste mod i. Det bliver skræmmende. Så here we are. Hej, hej. Og han ligner jo... Altså mit første indtryk her er, at han ligner jo sådan en rigtig tør, kedelig supernørd. Og sådan er mange komikere faktisk. Det er ikke engang løgn. Altså kedelige supernørder, der sidder hjemme i deres kælder og spiller Warhammer og PlayStation. Okay, de mener jo rigtig meget om mig. Er det ikke rigtigt? Sådan er rigtig mange komikere. Det er nogen, der er blevet mobbet og drillet igennem det meste af livet, men er intellektuelt ret kloge, fordi de var gode i skolen. Og nu har de endelig fundet deres lod i livet, som er, at nu kan de være underholdende på en scene, og så kan de måske lige ramme nogle af de der bøller, der drillede dem i skolen tilbage. Basically! Det er virkelig sjældent, man ser en supermodel på scenen være stand-upper, ikke? Altid sådan nogle lidt nørdede typer, lidt ligesom mig. Det er meget spændende lige at stå her. Normalt, der sker der ikke det helt vilde i min tilværelse, kan jeg godt sige. Sidst jeg havde pulsen op, det var fordi vores Kai Boysen af den her brækker armen. Alright. En rigtig dejlig reference her til noget, som de fleste har stødt på i et eller andet hjem. Og det er selvfølgelig pynt. Altså pangdangen til Kai Boysen af dem, det må jo være kælervasen. Altså sådan noget, som alle de der husmøder derude, de har til at stå et eller andet sted. I like it. Så er vi ligesom i gang. Nu er vi selvfølgelig heller ingen børn sammen, min kæreste og jeg. Fordi vi står ofte og kigger på hinanden og tænker, det er der ingen grund til at blande det der. Det kommer der ikke noget godt ud af. Vi skal ikke have sådan en Pepsi Twist-udgave af en unge, altså. Og jeg synes faktisk, Twist-joken var undervurderet. Den var bedre end den første. Twist, den opfølgende joke, synes jeg var bedre. Fordi han har lige sagt, at der er ingen grund til at blande det der, og så nævner han en Pepsi Twist unge. Og det er jo fordi, man har blandet, hvad er det, citron og cola, eller hvad fanden er det der? Men vi har en Kai Boysen af, Hada. Som vi selvfølgelig har fået i gave. Fordi der er ikke nogen, det er jo kun gave, man får det lort i. Der er ikke nogen, der køber en Kai Boysen af til sig selv, altså. Det er faktisk rigtigt. Det er typisk sådan noget, man giver væk. Og det er sådan noget, folk ønsker sig. Det er nærmest være creepy, bare stå i magasin og sige, jeg skal bare have af dem. Skal den pakkes ind? Næh. Hvis bare du vil lave nogle små lufthuller i kassen, så vil det være perfekt. Det er faktisk et sjovt take at køre på Kai Boysen appen som en ren faktisk virkelig kæledyrs ting. Altså man kan godt køre den videre, hvis han siger, at det var ens kæledyr, og man fodrer den og sådan noget. Det er et sjovt take. Det jeg prøver at sige, det er, at jeg savner lidt spænding i hverdag. Shit, det er stort. Hvad er det her? Hvad er det nu, det er for en bygning? Der er mange publikummer. Her skal jeg aldrig optræde. Det er for skræmmende. Jesus Christ, man. Hvor er det... Hvad er det, det hedder, den bygning her? Det er Solo Comedy Gala 2016 location. Jeg ved ikke, om jeg kan finde det på den her måde. Jo, der er noget her. Jeg ved ikke, om det står. Nej, det står der ikke engang. 2016, Rune Klan var vært. Nej, der står ikke engang, hvor det er. Nej. Der står faktisk ikke engang, hvor det blev det. Fordi det er ikke Bremen, det her, vel? Hvad er det hedder det sted her? I don't know. Skriv det lige, hvis I ved det. Så derfor har jeg også købt en flistrøje, der er meget statisk elektrisk. For at få spænding i hverdagen, eller hvad? Jeg har også købt en flistrøje, der er meget statisk. For at sige det, at jeg savner lidt spænding i hverdagen. Så derfor har jeg købt en flistrøje, der er statisk. Så derfor har jeg også købt en flistrøje, der er meget statisk elektrisk. You bad boy! You bad boy, you! Hvis jeg skal have spænding i hverdagen, så skal jeg smøre en rugbrødsmad og lade være med at tørre krummerne væk fra bordpladen. Altså, så min kæreste, hun vil kunne se de krummer, selvom hun er på arbejde i en by 60 km væk. Det er bare lidt sjovt at sætte en vask over, efter de har en chance for dem for at rappe over en alderen. True. Jeg får mig tit for at støde af en vaskemaskine. Det er min egen skyld, jeg ikke oplever noget. Det kan jeg lige så godt sige, fordi jeg er så dårlig til at opleve det. Det er helt åndssvagt. Altså, min kæreste har brugt hele sommeren på at slippe mig med til koncert. Problemet er bare, at jeg danser ikke. Som I slet ikke. Alle som er der danser, vortex, man.
I modsætning til, hvad min udstråling ellers fortæller jeg lige nu, så... Jeg er ikke en stor danser. Jeg står helt stille, når jeg er til koncert. Sådan en hav af bevægelse, så er jeg bare sådan en bøje, der står lige der i midten. Til gengæld så går min kæreste altid fuldstændig dansamok ved siden af. Hun er altid den mest energisk. Jeg altid tænker på, det må se så sjovt ud på afstand, altså. Ja, det får ham til at se endnu værre ud. Det må lige sådan en med Down-syndrom, der bare tager sin hjælper med til Candys koncert, altså. jeg ved godt, det er mig, den er gal, men jeg ved godt, det er mig, der er den mærkelige, for man kan ikke stå til en koncert, som den eneste ikke danser, uden der kommer sådan en lille stemme i baghovedet, der siger, du kan ikke bare stå sådan her. Du er nødt til at gøre et eller andet, bevæge dig på en eller anden måde. Og det er jo der, man bliver nødt til at ty til den klassiske two-step. Alle mænd kan lære det. Den er ganske enkel, den er simpel. Altså, og det er din range of motion, du kan holde til, uden at gøre noget forkert, uden du ligner en idiot. Okay, her kommer den. The basic two-step, alle mænd kan lære den. Bare lige her. Du behøver ikke mere. Du behøver ikke mere end det her. Bare lige pas på, at du ikke bliver for kav med armene. Men the basic two-step, altså det kan få... Det kan fortælle den mest motorikspasserede mand til bare at se rimelig ud. Gør det der med hovedet, du kan. Slik alfabetet, du snakker om. Alle kan gøre det der med hovedet. I samme øjeblik, jeg gør sådan der, så kan jeg bare høre stemmen sige, nej, du ser dum ud. Hold kæft, du ser dum ud. Jeg ved ikke, hvorfor man er så selvbevidst i den situation. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, man er bange for, at Springsteen han bare lukker det hele ned i boksen i Herning. Jeg siger, jeg skal bare lige have styr på, hvad fuck laver ham dernede? The worst case spotlight, der bare kommer på. Hvorfor gør han ikke det der med hovedet, alle kan, altså? Kæft, det er en stor sag. Jeg sidder på spidsen, når jeg siger, der ikke sker noget. Det lykkes mig at tisse i sengen som voksen. Nå. Jeg tror, jeg prøvede det en gang som voksen, og det er, hvis man har sådan en virkelig... livlig drøm, sådan en lucid dream, hvor det føles så ægte, at man står foran et pissoir eller et eller andet. Det er lort. Jeg er fuld, altså. Jeg har bare haft uansvarlig omgang med 2 liter multijuice. Jeg elsker den måde, han kan beskrive det med. Uansvarlig omgang med 2 liter multijuice. Damn. Altså bare måden, det er skrevet på, det er jo ikke engang en joke, at han har drukket noget og sådan tisset. Det er jo nærmest ikke en joke, men måden, han beskriver det på, gør det sjovt. Enten det, eller så fordi jeg par dage i forvejen faktisk var blevet forsøgt røvet. Og jeg er egentlig ret stolt over at forsøgt, fordi det lykkedes dem ikke at røve noget fra mig. Jeg fik dem ligesom afværget. Til deres forsvar, så skal det siges, at jeg sidder hele natten sammen med en kammerat og spillede zombiespil på PlayStation. Sagt på en anden måde. Jeg var kraftigt på duberen, da jeg gik hjem der. Det. Jeg har aldrig været så... Call of Duty zombie mod, ikke også? Der er man bare altid klart. Det går faktisk op for os, når man så går hjem, så er man bare, altså så er man sådan helt dyrisk bare i forsvarsposition. Der kan komme zombier fra nær og fjern all the time, især hver 5. runde, hvor der kommer de der ulve, eller hvad fanden det er. Det er så farligt i mit liv, det kan jeg også. Sådan en fyr, der anråber mig forfra, mens hans kammerater sidder sig over bag mig og får fat i min håndled, sådan ved at vride min arm om og få mig presset ned i asfalten. Det er jeg ret stolt af min reaktion, for jeg kunne have gjort ikke noget. Men i stedet for så panikkede jeg fuldstændig, og lavede bare sådan helt, "Wah!" Endte faktisk med, at jeg stod med ham i en form for armlås. Vi kan have en ret akavet situation at stå i, skal lige sige, når man står med sådan en overfaldsmand i en armlås. Bare så sige, jeg ved heller ikke, hvad vi gør nu. Men hvis I gerne vil vide, hvordan man laver det move, så er det 2 hurtige tryk på trekant, og så er det rundt ned. Ah. Okay, jeg stod godt nok også og tænkte, det var ikke sjovt nok for sig, det der. Det må føre op til et eller andet. Men... Fordi så går jeg i panik og siger, ah, så har jeg ham i armlås og sådan lidt. Mm, det synes jeg egentlig var noget svagt materiale, men så ledte det op til noget godt. Nice. Det går da. Nice. Jeg tænkte nok, det var sjovt. Det var sjovt. Det kan godt være, oplevelsen den sad i kroppen et par dage senere, for jeg tisser i sengen. Og helt konkret så tisser jeg i sengen, fordi jeg drømmer, jeg tisser. Ja, klassiker. På en fyr, der hedder Jens i badet efter fodbold. Den havde jeg ikke set komme. Ah, det er sjovt. Jeg var en kæmpe idiot hele min ungdom. Nu skulle jeg kraftigt med hævn. Det var helt sikkert. Det var med en plan, der backfire, skulle jeg lige sige. Og så fordi jeg i mit hoved bare vågnede med sådan et håndeligt grin. Jeg vågnede lige, nej! Og så tisser jeg stadig. Jeg er midt i at tisse i min egen seng, da jeg vågnede. Jeg var fuldstændig i panik. Jeg løber bare ud til toilettet, og så får jeg det sidste i kummen. Fordi jeg har sådan en indre logik om, hvis bare noget er røget derned, så er jeg ikke tisse i sengen. Nej, det er faktisk meget sjovt. Det er jo ens første reaktion, der man skal bare ud på toilettet, selvom det hele jo er ude. Så er bare tisse ved siden af. Det kan også være sjovt, hvis han havde taget den hen til, at han vågnede, og så havde han tisset på sin kæreste i stedet for ham. Og så han bare stået hurtigt og sagt, ha, mens han havde pisset på sin kæreste. Det kunne også have været kavt. Og husk at stå derude midt nat, bare tænke, fuck, jeg håber underbukserne, de har suget det hele.
Det havde de ikke. Der var simpelthen så meget at tisse i den sving. Men min kæreste var ikke vågnet. Hvad fanden siger man til hende? Man står bare der og kigger, jeg overvejer alt muligt. Giv hende skylden. Jeg overvejer først, om jeg så kunne trække lagene væk under hende rigtig hurtigt. Og så bare bange for at få hende ved at lue, så ikke det ville være frygteligt scenarie. Det sidste måtte jeg bare tage mig sammen og sige, skat. Du har tisset i sengen. Jeg tror sgu, du har tisset i sengen. Ja. Ej, den havde jeg set komme, men... Det var det for mig. Det er sgu meget sjovt. Top comment her. Uansvarlig omgang med 2 liter multijuice. Jamen, det kan jo ikke siges bedre. Det er jo det bedste, der er blevet sagt i 2016. 100%. Altså, det var virkelig en sjov formulering. Jeg var kraftedeme på et uberen. Sådan er det, når man spiller zombiespil. Sidst, jeg havde pulsen op, var det, jeg var også Kai Boysen af. Den havde brækket ham. Der er virkelig nogle guldkorn her. 100%, mand. Jesus. Jeg synes, slutningen var sådan lidt forudsigelig, men... Jeg må være immun over for dansk comedy. Jeg ser så enormt sjældent noget, som jeg griner af, og jeg er normalt typen, der får grineflip over de latterligste joke og lignende. Men der sker bare intet for mig, når det er dansk humor, og det er sådan nederen at have det sådan 100. Især hvis du sådan gerne vil have det sjovt. Lad os nu være ærlige. Der er ikke skrevet en eneste punchline her som materiale. Ikke en eneste. Det er en morsom historie med 8-9 far jokes og tam forsøg på tvunget sjov. Så nej, det er ikke sjovt. Det er morsom. Okay, skal vi gå helt... Altså, hvad er... morsom definition, og hvad er sjov definition? Nu bliver det super nørdet. Morsom betyder, okay, synonymer er smadderskæg. Okay, slap af. Som får nogen til at more sig og le, det er en, der er morsom. Så man kan være morsom, og så får man nogen til at more sig og le. Det er jo sandt, det gjorde han. Han fik nogen til at more sig og have det sjovt og le. Men hvis man er sjov, hvad så? Sjov, det er nederlandsk og betyder tilfældigt arbejde. What? Okay, sjov, det er en situation, forskning og lignende, der mor eller underholder nogen. Altså, det er jo akkurat det samme. Er de ikke hinandens synonymer? Nu synes jeg, det bliver noget flueknæpperi. Ej, jeg synes, det var sjov. Jeg synes, hans sådan tørre formuleringer er det, der gør det sjovt. Jeg kunne godt lide det. Jeg synes, det var et godt forslag. Jeg håber, I vil skrive nogle andre forslag i kommentarerne, og så prøver vi at tjekke dem ud. Jeg synes, det kunne... Jo, Tornhøjs sæt, vi så før, var bedre. Men det var også, altså som der stod på den. Det var også en af de bedste sæt, der nærmest er lavet i dansk comedy. Kæft, det var virkelig godt. Men jeg synes også, det her var godt. Man skal ikke undervurdere presset at stå på så stor en scene her. Jeg synes, han gjorde det super godt. 100. 3, 2, 1. Det her er min outro. Hey, din mor. Jeg har 5 kanaler. Følg dem alle sammen, ellers er du vist en spasser.